Det er en kølig nat i oktober. Livet af en mand driver rundt i den engelske kanal og bliver fundet ud for den tyske kyst. Kroppen har ligget over 10 dage i vandet og kan derfor ikke identificeres, så det nytter ikke at bjerge livet. I stedet tømmes lommerne for personlige ejendele. Og det medtagende lig bliver igen overladt til elementerne. Et par dage senere i den hollandske havneby Vlissingen viser det sig, at de personlige ejendele, der blev fundet på liget, tilhører Rudolf Diesel, opfinderen af den nyskabende dieselmotor. Kort før sin mystiske død har den berømte opfinder sammen med det tekniske geni ved BRV, Ivar Knudsen, videreudviklet dieselmotoren, så den kan bruges i skibe. Og stifteren af Østasiatisk Kompagni, H.N. Andersen, ser straks muligheden for at erobre verdenshavene med den nye motortype. Tilsammen skaber de tre fremsynede mænd det revolutionerende skib Zealandia. Et skib, der markerede det første skridt ind i den globaliserede verden.